Hej YouTube! Gaming. The 3 Gamers DK her. Yeah! Og vi er en ny kanal. Jeg hedder Silas. Og Johan hedder... Johan. Og Gustav hedder... Gustav. Og vi er de 3 Gamers DK. Ja. Og det her, det er så første gang I hører smukke stemmer. Og der hører I måske en lille bibel. Det er ikke vores problem. Det er faktisk lige. Og det er en, ja, det er en lidt random snak. Random show. Lidt Silas. Lidt meget. Ja. Hvad så dieselbenzin? Men vi kommer til at vise mange videoer. Rigtig meget. Og det her, det bliver bare en af de 5.000, 2.000, 3.000 videoer. Det bliver en af de millioner. Og ja. Ja. Overdriver du ikke lige lidt? Johan, det siger ikke særlig meget. Ej, er du stum der, eller? Ligesom Tanja. Hvad er Notches telefonnummer? Hvad er det der? Jeg har altid forestillet mig, at det var en dromedar, der gik rundt og sagde digge. Det der er Anders Madsen fundet på. Hvad for en? Hvad er det der? Jeg forestiller mig, at det var en dromedar, der gik rundt og sagde digge. Hvad fanden er det? Det er Anders Madsen. Fanden har du lige hørt den her? Ja, i en film. Hvad er det der? Jeg har aldrig forestillet mig, at det var en dumme der. Eller en dumme der. Ja, jeg kan ikke. Nu kan jeg ikke have huske. Nej, men det er bedst nok Gustav siger den. Hvad er det der? Jeg har altid forestillet mig, at det var en dromedar, der gik rundt og sagde digge. Der. Nå, jeg troede den gik rundt og sagde digge der. Digge der. Det er med sådan digge. Nej. Vi har allerede 3 subs. Ja, og hvem tror I, der har lagt dem ind? Johan fløjt med mig. Jeg kan gå med fløjt. Det var jeg fløjtede det. Det kan man høre. Lød det falske? Nej, slet ikke. Fanden er det, der prøver at starte en bil eller sådan noget? Det må jeg skyde på en bil. Nå! Altså, jeg tror ikke, det er ikke i virkeligheden bare roligt. Det er Jeg står bare lige uden for vinduet. Ja, jeg står bare lige ude i vinduet. Og så sagde det splat, fordi så kom der en dame og gik ind foran. Ja. Hvad skulle du stå derhenne? Ja, det var det første. Hvad? Hvad kan hvad, Johan? Det kan du. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg er så god til at besvare den der, Silla. Bare glem den. Hvad var hvis man blander 20 meter pigtråd med en kanin? 20 meter pigtråd med en kanin. Ja, så får man en blander den ind. Et pigtråd, der kan hoppe. En død kanin. Hvor er I bare dumme. Nej. Hvad laver I? Spiller Minecraft. Jeg spiller guitar med 2%. Og jeg kom lige til at gøre en mand lidt på motion. Det var ikke muligt. Ups, nu døde jeg desværre. Det var ikke mit problem. Det kan godt være, at du kommer til det en gang til. Men jeg ved det. Og tjek Vikinggamer.dk på YouTube og Gamer Minecraft.dk
Der er ikke link i description. Der er link i description. Ja, det skriver du bare ind i høringen. Ej, det kommer der. Nej. Det kommer der. Kom. Kør, mand! Der er 5 minutter pløkker på. Digga da. Wow. Trollalala. Tralalala, babada. Der var nogen, der fortalte mig ham, der mand, der havde lavet den der troll. Han er død. Er du død? Er GXP Gaming død? Er Olga død? Det er ikke ham. Er The Potter XD død? Er Pjavn Det er ikke død? ham. Det er ikke den, der har lavet den. Nej, jeg ved jeg. Bare alle dem, der... Men ham, der har lavet den, der er nogen, der siger, at han er død. Han var 78 år gammel. Gamle, nej. Hvem har lavet hvad og hvad? Den der trollalalalalalalala. Jeg har ikke hørt en sang, der hedder Tralalala. Han siger også Nå, men YouTube, du vidste det for den her gang, er det ikke, Johan? Nej. Gustav. Vi ses. Hej. Og hvis du vil dø, så ring til... Bob Hansen. Vi ses. Hej.